Jeg vil gerne redegøre for islams opståen og ekspansionen samt på korstogene. I år 610 der begyndte Mohammed at udbrede islam. I Mohammeds tid der var de fleste mennesker polyteister, det vil sige, at de dyrkede mange forskellige guder. Mohammed påstod, at Allah han havde talt igennem englen, som hedder Jibril, så han kunne lede menneskeheden på rette vej, og så fortalte den her Gud, Allah, at folk ligesom kun skulle tilbede ham og ingen andre. Allah bad også om at få udbredt hans lære og fortælle, hvordan mennesket det skulle leve deres liv for at komme i himlen, og hvad det ligesom skulle gøre galt for at komme i helvede. Og så står der skrevet i islam, at der er, eller i islam står der 5 søjler skrevet, som er trosbekendelsen, bønnen, almisen, pilgrimsfærden og fasten. Og efter Mohammed han døde i 632, der skrev hans tilhængere nogle af hans taler ned, som så senere hen er blevet samlet til det vi kender i dag som Koranen. Islam det har spredt sig enormt hurtigt til 3 af verdens kontinenterne, som er Asien, Afrika og Europa. Og kristendommen har derfor følt sig truet af islam. Og da den byzantinske kejser han følte sig truet af muslimerne, der bad han til de kristne i Vesteuropa om hjælp. Og det er så her, at de første korstog de bliver indledt. Pave Urban den anden opfordrede nemlig alle kristne riddere til at drage korstog, det vil sige, at de skulle drage ud og så bekæmpe de ikke-kristne, altså muslimerne, og dermed der skulle de opnå frelse. Og så vil jeg gerne analysere en kildetekst, og min kildetype det er en tale, der blev holdt den 27. november 1095. Det er en gengivelse forfattet af Fulcher af Cartridge. Og den her kilde, den handler talen her, den handler overordnet om en pave, som kommer med det er en pave, som snakker, som kommer med en opfordring om, at hans befolkning, de skal drage med på korstog. Og som der står her i teksten, som jeg lige vil læse op. Derfor beder jeg jer, eller rettere Gud beder jer, som Kristi udsending, om at fortælle dette til alle overalt, til folk fra alle dele af rigerne, soldater til fods og riddere, fattige og rige, at de uopholdeligt skal yde hjælp til disse kristne og ødelægge den ondsindede race for vores venners land. Jeg siger dette til jer, som er til stede, men det er også henvendt til dem, der ikke er her. Det er Kristus, som befaler det. Ja, og her der kommer pavens formål til udtryk med talen. Han opfordrer ligesom, at hans budskab det skal spredes. Han vil have, at de kristne de skal ødelægge den ondsindede race, som jo så er muslimerne. Og som der også står andre steder i kilden, der har Europa nogle individuelle konflikter, som de ligesom, det skal de have lagt bag sig, fordi at først og fremmest skal de have besejret muslimerne. Muslimerne har nemlig erobret det romanske område, hvilket er kristen. Blandt andet så Jerusalem erobret, hvilket er et rigtig stort symbol på kristendommen. Og paven han vil derfor have, at de kristne skal sendes med korstog for at besejre muslimerne. Og det er dels for at få de kristne områder tilbage, men det er også for at muslimerne ikke udbreder sig yderligere, end hvad de allerede har gjort. Og at de ikke erobrer flere kristne lande og områder. Og så som jeg tidligere nævnte, der var Fulcher af Cartridge selv til stede til den her begivenhed, og han har efterfølgende selv gengivet talen. Kilden er den grund en andenhåndskilde, og ikke en førstehåndskilde, fordi han har gengivet den, han har ikke skrevet den og selv holdt talen. Eller det er ikke den originale tale, vi sidder med. Og så er der rigtig mange forskellige tegn på, der tyder på, at kilden dels er pålidelig, men der er også rigtig mange tegn på, eller der er få tegn på, at den er upålidelig. Men dog er der flest tegn på, at kilden er pålidelig. Modtageren af kilden, den er rimelig tydelig, det er nemlig de kristne. Det er dem, han snakker til, dem han opfordrer skal tage med korstog og skal besejre muslimerne. Og derudover så nævner han Gud enormt mange gange i sin tale, og derfor så må man antyde, at dem, der ligesom hører på den her tale, så skal opfordres til at gøre de forskellige ting, selv har en stor tro til Gud.
Kildens tendens følger et bestemt synspunkt til fordel for den kristne religion. Paven Urban den anden, han opprioriterer sin egen religion og sætter den i fokus som den rigtige frem for andre trosretninger. Ja. Yes. Du nævner op i din redegørelse de her 5 søjler i islam. Kan du komme nærmere ind på dem? Ja, altså hvis man kort skal fortælle om islam, så er der jo de her 5 søjler. De bestemmer, hvordan muslimerne skal opføre sig og hvad de skal tro på. Og det er så ligesom de her 5 søjler, de centrale pligter i muslimernes liv. Og trosbekendelsen, den går ud på, at det er ligesom, at man kun har én Gud, og det er Allah. Eller Allah. Og så at Mohammed, det er hans sendebud. Bønnen skal man, hvis man der udfører rituelle handlinger 5 gange, eller skal man skal ligesom bede 5 gange dagligt. Og almissen, det er, at alle mennesker, de ligesom skal hjælpe de svage i samfundet, så man skal ligesom hjælpe til at sammen i samfundet. Pilgrimsfærden, det er, hvis man har mulighed for det, så skal alle mennesker mindst 1 gang i livet have været rejst til noget, der kaldes Mekka. Og så fasen, det er altså det sidste, og fasen skal understrege underkastelsen for Allah, og det kan fortolkes på den måde, at ja, der er ligesom solidaritet for de fattige i samfundet. Så alle ligesom under Allah. Ja. Nu her i din analyse af kilden, der kommer du ind på, at der er forskellige faktorer, der påvirker, om kilden er pålidelig eller upålidelig. Hvad er det for nogle faktorer? Altså skal jeg både fortælle om det pålidelige og upålidelige? Ja, altså som der jo allerede her i starten af teksten står, eller i starten af min kilde, at der er 4 forskellige gengivelser af den her pave-tale. Den kilde, som jeg så laver kildekritik ud fra, det er ham her, Fulcher af Chartres, som dengang var en veluddannet mand, og han ansås normalt for, anses han for at være den mest pålidelige af kronikørerne. Og derudover det med ham selv, altså hans tilstedeværelse, det giver jo også en vis form for pålidelighed. Og så der, som jeg også nævnte, så er der mange faktorer, der ligesom tyder på, at den er lidt utroværdig eller upålidelig, og det er jo, at der står også allerede her i starten, at hans tale, eller han har gengivet talen 5-10 år efter begivenheden. Og det er jo klart, at det gør det en smule upålideligt efter, at den er skrevet så mange år efter, og der kan jo selvfølgelig sætte spørgsmålstegn ved, hvorvidt om den er, altså om man kan huske alle detaljerne, eller om han ikke kan. Ja. Da du snakker om korstog, der kom du også ind på, at man kunne opnå frelse. Hvordan kan man det? Altså løftet, som der ligesom laves, det er, at hvis man tager afsted med det her korstog, så vil man få tilgivelse for sine syndige handlinger. Og på den måde så er korstogene både en blanding af pilgrimsfærd, som jeg fortalte tidligere op, som er en af de 5 søjler, og det er også en krigsførelse, da de både får tilgivelse og de får også bekæmpet muslimerne samt, og så får de erobret et land på samme tid. Ja. Super. Ja.